Hvordan er dit liv? Dit arbejdsliv? Trives du og dine medarbejdere i jeres rammer? Passer omgivelserne til jeres behov? Har I brug for lys og luft? Måske et åbent kontorlandskab med sparring over bordene? Eller vil I hellere sidde alene og uforstyrret? I hverdagen bruger vi i gennemsnit flere timer på arbejdspladsen, end vi er sammen med familien. Derfor skal vi tage vores arbejdsliv alvorligt. For en investering i arbejdspladsen er en investering i de mennesker, der skal sikre virksomhedens succes. Hvordan kan indretningen understøtte virksomhedens mål? Hvordan sikres effektive forretningsgange? Hvilken indflydelse har beliggenheden? ATP Ejendomme er et datterselskab af ATP. Som udlejer prioriterer vi ordentlighed, enkelhed og sammen med vores lejere tør vi tænke innovativt for at skabe rammerne for det gode arbejdsliv. Du kender din virksomhed, og sammen lykkes vi med at finde det lejemål, der passer til jeres behov. Og det stopper ikke med underskriften på lejekontrakten. Med i købet følger en opmærksom udlejer, der er klar over, hvor vigtigt det er for din forretning, at alt bare spiller. Vi tilbyder en bred palette af kompetencer, fra udlejning over indretning til administration og drift. Ligesom vi har fokus på at udvikle vores ejendomme i en bæredygtig og teknologisk retning. Som langsigtet ejer af fast ejendom vil ATP Ejendomme altid være din seriøse og dedikerede samarbejdspartner, nu og i fremtiden. Vi kalder det udlejning med indsigt.